Basketligaen på Fancy præsenterer sit samarbejde med NordicBasketball.com. Spil hurtigt i de situationer, vi tager held med det. Ja. Og her er der jo i hvert fald nogle mismatch, de får ind til Devon Thomas. Ej, det er godt gået. Det er rigtig godt gået. Det er flot, flot drive. Milan Eels, han får en chance fra start af. Jeg synes virkelig, han har været stærk. Det har han. Så er han 2 for 2 for 3'eren. Helt frit skud til Daniel Mørkvind, og han sætter den. Jeg skulle jo sige til at sige, at jeg synes, at Wolfpack fik flyttet bolden godt fra den ene side til den anden. Ja, det er også godt skud, der er det. Ja, det er flot, Sissi. Det er Mathias Christensen, og ja, god bevægelse her. Så er der godt svunget af Wolfpack her, og Andreas Meierby med 3 point. Han er bare stærk og gør det effektivt. Ja, det er godt værd at spille. Det er ikke klogt spil. Jeg er helt enig. Ja, og udnytte chancen. Oh. Uh, hvor fræk, man ja. Vinder. Heller ikke. Jo. Det er det. Ja. Altså, han tøver jo lige. Oh, det er da godt spillet. Ja. Ja. Jamen, se her igen. Og så ender det med flot blok af Devon Thomas. Hold op. Vi skulle gerne under de berømte 10 point ved ind med Green 4. Ja. Martin Poulsen står helt fri. 41, ikke? Jo. Så er det en helt anden kamp. Godt spillet, August Hages der. Dumme Devon Thomas. Hent ud til Dameligaen. Kan vi ikke fokusere på Basketligaen nu? Og 3 point, Andreas. Godt. Men han kunne jo i teorien bare have tyret den op i ringen, så havde det været en afslutning, ikke? Ja, ja. Så har man jo desværre givet op. Ja, så er det godt spillet her. Ja, det er fint. Ja, snitter 13 point. Prøv at drikke hænges mig. Ja, men det er jo fint nok, at han ikke lader sig falde. Ja, ja. Det, godt nået. Værløs, eller var det kun en 42? Under alle omstændigheder, så har de jo bare været så for spilletid. Og også... Det er godt lagt, de her spil. Ja, bliver de her slutspilskampe og så videre. Ja. Altså, sådan, ja, Markus! Jeg var hentet ind som en bredde spiller, der lige skulle ind, for når de andre skulle have en pause eller et eller andet.